TV2 og Lån og Sparbank præsenterede OL i Athen. Flamingo Light, Flamingo Olsen. Ja, ja, vi sender overalt. I taxaen efter de små pakker. Mine herrer, Flamingo Flexible. Den vil revolutionere de danske udestuer. Candy Trans efter de mellemstore. It's good. Flamingo, as we call it. Det er fragtservice. Lange tændepind og lang mand. Flemming, så den galt igen. Det er budene. Sige, jeg sidder i møde. Spar både bekymringer og penge. Få en samlet løsning hos Post Danmark. Kontakt Post Danmark på telefon 80 20 70 30. Har du prøvet Color Expert for L'Oreal? Den første multitone hårfarve. It's like one, two, easy and it's done. Først farver du hele dit hår med en dyb og fyldig farve. Så laver du lyse nuancer præcis hvor du vil have dem. Not the kind of color that you've ever really been able to get on your own before. I love it. Du kan også prøve den. Color Expert for L'Oreal Paris. Fordi du fortjener det. They're on a road to forget who they were and discover who they are. Kom og oplev historien om Ernesto Che Guevara, før verden lærte ham at kende. Let the world change you, and you can change the world. Motorcykeldagbog i biograferne 27. august. Se filmen til halv pris med Filmporten. Se kataloget eller filmporten.dk. Så er der søndagsåbent i alle Fakta-butikker. Det er søndag, du keder dig, og du har allerede gjort rent to gange. Tag i Fakta og køb 5 flasker Santa Elena Cabernet for kun 99 kroner. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta, men vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere. På DVD og VHS. Brug en pels! En lille bjørnunges højeste ønske. Jeg har altid ønsket mig en bror. Tag med på et fantastisk eventyr. Fyldt med varme og masser af sjov. Men sådan er det jo med en lille bror. Bjørnebrødre nu på Disney DVD. Øj, jeg vidste ikke, du havde en lillebror. Klik ind på Fiat.dk, se den nye Fiat Multipla og vind flotte præmier fra Disney. Som husmor er man på 24 timer i døgnet. Derfor bruger jeg Snavsi. Snavsi, når der skal være hysterisk rent. Åh, igen? Hellige bimbam, de er grønne. Møj, de grønnes. Pøj, woman. Nej, nej, ikke min Snavsi. Partyman! Skål i rumskibet. Grønne. Gør hjemmet lidt grønnere. Ding dong der, mester. Jeg har bare ideen. Okay. Altså, EDC salgscheck, ikke? Der finder jeg ud af, hvad hytten skal koste og noget af det. Men EDC giver også forslag til boligforbedring, ikke? Jo. Så hytten ligesom er lettere at fyre af, ikke? Jeg tager ud til folk og sætter en plakat op. Ja, Eddie, Så bliver kan hytten sgu udsolgt din ruf der. EDC salgscheck er mere end en vurdering. Det er også relevante råd til, hvordan din bolig bliver lettere at sælge. Fik du chancen så? Luk, Ronny. Eller du får et fradrag over nakken. Her ligger vi og flyder, som vi også gjorde i går. For det er det fedeste job at være. Det var dig selv, der satte radio nu i stallen. Et godt tilbud.
I morgen søndag sparer du 25-50% på alle madrasser i Jysk. For eksempel en DreamZone boksmadras med topmadras, nu halv pris, kun 1.500 kroner. Eller en vendbar DreamZone springmadras, nu også halv pris, kun 1.000 kroner. I morgen søndag fra 10 til 17 giver vi dig råd og vejledning om liggekomfort, posefjeder og meget mere. Du kan oven i købet spare 25-50% på alle madrasser.